Hej og velkommen til On-RAID Series afsnit 3. I denne episode der får vi vores server op at køre, og vi får det første share lavet, så vi kan begynde at lægge data på vores server. Når vi går ind på vores server via den IP vi definerede i forrige video, så det første vi ser, det er registreringsvinduet. Her der kan vi vælge at købe en key, og det diskuterede vi lidt i video nummer 1, hvilke 3 tiers der eksisterer. Og vi kan også vælge at få en trial key. I det her tilfælde, der vælger vi bare trial key, fordi det giver os pro-funktionaliteten i 30 dage. Så vi klikker på Get Trial Key, så accepterer vi License Agreement og klikker på Start Trial. Og så er vi faktisk i gang. Det næste vi kommer til, det er Main-tabben, hvor vi skal vælge at assigne vores diske. Det første vi vælger, det er selvfølgelig Parity, og der vælger man den største disk, så der vælger jeg min 3 TB disk her. Så skal vi vælge diskene til vores array, og jeg har 2 ekstra diske, så disk 1, der vælger jeg bare den næste på listen, 1 TB, og disk 2, den næste på listen, også en 1 TB. Så kan vi sætte en cache disk op, der har jeg en 500 GB SSD siddende i. Det vil jeg lige komme ind på lidt senere i den her video, om hvorfor vi sætter en cache disk. Men den assigner vi også. En vigtig ting det er så også at vælge at kryptere sine drev. Disk 1, klikker på den, går ned ved filesystemet. Her der står den som standard til XFS, og der vælger vi så XFS Encrypted, klikker Apply og Done. Og det er det samme der gør sig gældende for alle diskene. Så der gør vi det samme her i disk 2, Apply, Done, og vi gør det også med vores cache drive. Der kører vi så et andet filformat, det hedder BTRFS, og det vælger vi også Encrypted, Apply og Done. Når det så er gjort, så skal vi så vælge at sætte en key, for ellers så er der ikke meget mening i at have det encrypted. Så vi skriver et eller andet key, den her den kommer bare til at hedde testserver. Og vi retyper den en gang. Som man kan se nu, så bliver starten, den bliver orange, og vi kan klikke start, og den går i gang med at kryptere diskene. Den spørger så, om man vil gå i gang med at gøre det, og gøre opmærksom på, at alle data de vil blive overskrevet. Så vi trykker simpelthen bare Proceed, og så er den i gang. Nu spørger den så, om den skal gemme koden her. Det skal den ikke. Det her det tager noget tid, fordi først så går den så ind, laver arrayet, og så går den i gang med at kryptere. Så lige nu, der vil der gå cirka 5-6 timer med de drev, jeg har siddende i min maskine, og så kan vi komme videre. Alt imens at serveren den nu er ved at kryptere diskene, så kan vi komme lidt ind på, hvad der er fordele og ulemper ved at køre on-RAID. En fordel er, at on-RAID kører netop ikke RAID, det vil sige, at mister du en disk, jamen så er det kun dataene på den pågældende disk. Har du nu, lad os sige, 10 diske siddende i serveren, og du har en paritetsdisk, der er stor nok til at håndtere det, jamen så kan du faktisk miste, lad os sige 5 diske, og så er det kun dataen fra de 5 diske, du mister. I et almindeligt RAID setup, der kan du miste x antal diske, afhængig af hvordan det er sat op, og så til sidst vil du faktisk miste al data, og kan ikke genskabe noget som helst. Den ulempe har vi ikke her ved at køre det som on-RAID. Til gengæld så har vi så den ulempe, at vi kan ikke skrive så hurtigt til vores diske, da det netop ikke er et RAID. Da det så her, at caching drivet kommer ind, som jeg nævnte tidligere i videoen. Det gør, at man kan sætte serveren op til, at når du kopierer nogle data til din server, så smider den det først ned på cache drivet. Havde det nu været en NVMe SSD, så vil det jo selvfølgelig gå lynhurtigt i forhold til en almindelig SSD. Men fordelen er selvfølgelig, at du lægger det ned på den SSD først, og så efterfølgende, når den f.eks. når en vis mængde data, eller man sætter den til at gøre det manuelt, så vil den kopiere fra caching drivet og så over til ens array. Det kan man f.eks. sætte til at gøre om natten, hvor man alligevel ikke er ved sin server måske, og så kan den stå og arbejde med de data og flytte dem over, og så har den så et frisk caching drive, når den er færdig med det. Der var selvfølgelig lige et par ting, jeg glemte, og det var at formatere harddiskene, og så at sætte mit flash drive til secure. Så det gør vi lige først. Igen klikker vi på flash.
Hernede hvor der står security, der står den lige nu til public. Den sætter vi til secure, apply og done. Og så siger vi ja, vil vi gerne formatere. Klikker OK og klikker på format. Det tager så lige et øjeblik, så vi vender tilbage lige så snart den er færdig med det. Nu har vi så formateret vores diske, og vi har vores array helt op at køre. Så nu skal vi lige have lavet en user. Klikker selvfølgelig på users, på add user. Vi kalder den bare for onRate test. En description, det bliver bare test. Password, onRate test. Og igen. Og vi klikker på add. Nu har vi så fået lavet vores user, så nu kan vi lave et share. Det gør vi ved at klikke på share. Klik på add share. Vi laver et, vi kalder for test share. Under use cache for new files directories, der kan vi vælge at sætte den til yes. Det gør, at den selvfølgelig lægger alle dataene ned på cache drive først. Men hvis vi laver en move handling, så vil den så flytte det ned til arrayet, så det bliver fjernet fra kassen og så kommer over på arrayet. Klikker add share. Jeg har lidt problemer i den her lige for tiden, så derfor så lader jeg den være til public. Normalt vil jeg sætte den til secure, det vil jeg komme ind på i en senere video. Men vi sætter den til public, klikker på done, og så er vores share faktisk lavet. Hvis vi så går ind, så der adressen ind på test share, så kommer vi ind på shared, og for lige at teste at det virker, så opretter vi en ny mappe, vi kalder for test, og det virker. Og så har vi faktisk vores første share op at køre. Det var alt hvad jeg havde at vise for denne gang, men følg med i næste afsnit, hvor vi kigger lidt mere på sikkerhed. Vi kigger lidt på at få sat nogle forskellige tools op, som giver nogle smarte funktioner. Så indtil da, vi ses.